Hej, Lars Andersen her. Den her video skal handle om, at Pia Olsen Dyhr er enten meget ubegavet eller meget ondsindet. Eller en kombination af de to. Fordi jeg har nemlig lige set hendes opslag på Facebook her, hvor hun skriver noget om ligeløn og om kvinder. Og jeg synes, jeg lige vil læse det op. Er du på vej hjem fra arbejde, og er du kvinde, skriver Pia Olsen Dyhr altså. Ja, så burde du faktisk overveje at holde fri resten af året. Det er i dag kvindernes sidste arbejdsdag, eller hvis man var lige løn for lige arbejde, så ville kvinderne kunne holde fri resten af året, da kvinder i gennemsnit tjener 14,6% mindre end mænd, udråbstegn. Den forskel bliver for akademikere i gennemsnit til 1,6 millioner kroner over et helt arbejdsliv. Handler det ikke om traditionelle mande- og kvindefag? Det spørgsmål møder man igen og igen. Og selvfølgelig er det en del af forklaringen, men også kun en del. En mandlig sygeplejerske tjener i gennemsnit 259 kroner, mens en kvindelig tjener 240 kroner ifølge tal fra DR. Og hun fortsætter så dernedad, og hun mener altså, at kvinder de burde gå hjem nu, fordi det vil svare til, at de kunne holde op med at arbejde nu, og så havde de arbejdet lige så meget til samme løn, som mænd har. Så det vil være rimeligt, hvis de holdt ferie resten af året. Og det er simpelthen noget usselt vrøvl, som Pia Olsen Dyhr kommer med her. Og jeg kan kun få det til, at komme fra, altså hendes motivation for at gøre det, er enten fordi hun ikke forstår simple statistiske og biologiske forskelle på mennesker, og det andet er, at det tjener hendes politiske sag, hvis hun kan drive en kile ned mellem mænd og kvinder, og på den måde få mere politisk magt, fordi det må helt sikkert ifølge hendes logik være politikerne, der skal ændre den her forskel på, at mænd og kvinder tjener forskelligt, fordi tjener mænd og kvinder forskellige lønindkomster igennem deres arbejdsliv? Ja, det gør de, men det er der nogle rigtig gode grunde til, og det er grunde, der ikke er uretfærdige eller sexistiske, men det er grunde, der har med at gøre, hvordan mænd og kvinder i gennemsnit ønsker at leve deres liv. Hvis man ser på et forskningsstudie, som danske forskere har foretaget, så finder de, at langt det meste af lønforskellen hos mænd og kvinder kan forklares med, at kvinder får børn, og kvinder ønsker at tage sig af børnene i højere grad, end mændene gør. Altså kvinder ønsker i gennemsnit, og alle de her tal er gennemsnitlige betragtninger, men kvinder ønsker i gennemsnit at tilbringe mere tid sammen med deres børn, end mænd i gennemsnit gør. Så hvis man kigger på en figur fra det her danske forskningsstudie, som jeg også linker til i beskrivelsen til videoen, så kan man se, at langt det meste af forskellen i lønnen mænd og kvinder imellem relaterer sig til, at kvinder i højere grad end mænd vil tage sig af børnene. Så er der også en faktor, der hedder, at kvinder i generelt vælger uddannelser og jobs, der betaler mindre end mændene, og så er der også noget tilbageværende forskellighed, som ikke forklares af nogen af de to ting. Men langt det meste kan altså forklares ved, at kvinder har et biologisk gennemsnitligt større trang til at tage sig af børnene og være sammen med dem, og også at kvinder typisk vælger omsorgsfag som arbejdsområde, og typisk fag, der er monopoliseret det offentlige. Altså de fleste af de offentligt ansatte er kvinder, og de fleste af de privat ansatte er mænd. Det er den måde, mænd og kvinder de vælger deres job på, og det kommer til at afspejle sig i deres løn. For eksempel når mænd vælger de såkaldt hårde fag, altså de tekniske fag, som der er et lille udbud af, men en stor efterspørgsel, så er det noget, der driver de fags lønninger op, og omvendt vælger kvinder i gennemsnit at tage sig af omsorgsrelaterede fag, og der er mange, der kan tage sig af de fag, altså der er et stort udbud og ikke en så stor efterspørgsel, hvorfor lønnen bliver mindre, eller i hvert fald udbuddet er større, der er også en stor efterspørgsel, men i forhold til mændenes speciale, om man så må sige, så bliver lønnen simpelthen mindre, når det drejer sig om et såkaldt blødt fag, altså sosu-hjælpere,
børnehavepædagog. Alle de ting, som kvinder typisk og biologisk er mere tiltrukket af, end mænd i gennemsnit er. Altså, mænd tænder typisk på ting og teknik, og kvinder bryder sig i gennemsnit mere om at arbejde med mennesker og med følelser og med omsorg. Sådan er kønnene bare indrettet. Det er der ikke noget dårligt i. Sådan er vi altså bare indrettet fra naturens side. Og vi kan også kigge på lønkommissionen. De har sådan et faktaark, hvor de skriver følgende. Ser man nærmere på lønforskellen mellem mænd og kvinder i en statistisk analyse, viser lønkommissionens redegørelse, at langt hovedparten af lønforskellen mellem mænd og kvinder forklares ved, at mænd og kvinder er ansat inden for forskellige fag med forskellige funktioner, ancienniteter med videre. Nedenstående figur viser, at kun 0,5-3,1% af forskellen ikke kan forklares med de faktorer, og det binder også meget godt ind i den forskningsgraf, vi så lige før. Altså, der er en lille procentdel, der ikke kan forklares med nogle af de ting, vi ser her. Og det betyder ikke, at de ikke kan forklares, det betyder bare, at man ikke har fundet på forklaringen endnu. Så kan forklaringen der godt være en eller anden ond sexistisk sammensværgelse? Måske, men det er meget, meget usandsynligt i det, det kapitalistiske marked, som er fantastisk og dynamisk, det ret hurtigt vil indse, at man vil kunne ansætte kvinder og til en lavere løn, og hvis man kunne det, vil man kunne opnå en højere profit, hvorfor at virksomhedsejere i meget højere grad vil ansætte kvinder, hvis det rent faktisk var sådan, at man kunne spise kvinder af med en lavere løn end mænd. Men det virker ikke, som om det er sådan, fordi det er ikke det, markedet viser. Så både forskning og ligelønskommissionens faktaark her, det viser, at der ikke er nogen sexistisk lønforskel mellem mænd og kvinder. Forskellen skyldes det, at mænd og kvinder har forskellige interesser for familie, og at mænd og kvinder har forskellige interesser inden for fagområder. Og det er noget, som Pia Olsen Dyhr, hun tilsyneladende ikke forstår. Hun mener, at det er en slags sammensværgelse imod kvinder, og hvis man ser på hendes politiske standpunkt, så giver det faktisk rigtig god mening, at hun tiltrækkes af sådan noget, fordi hvis at hun kan overbevise vælgerne om, at der er en slags sexistisk sammensværgelse mod kvinder, der giver dem mindre i løn, ja, så kan hun som politiker få mere magt og mere lovgivningsmagt over befolkningen, og det ønsker den fløj i Folketinget jo generelt. Ja, det ønsker nærmest alle i Folketinget med nogle få undtagelser desværre. Der er jo nærmest ikke noget borgerligt Danmark, der gerne vil have en mindre stat og have mindre midler til politikerne og flere penge til familierne og borgerne, med ganske få undtagelser, som jeg siger. Men Pia Olsen Dyhr viser altså her, at hun enten er meget svagt begavet, at hun ikke kan læse undersøgelser og grafer, eller at hun simpelthen har en ond vilje imod at ville bilde folk ind, at der findes et uretfærdigt problem, som ikke findes. Og hvis jeg skal fremdrage endnu sådan en graf her fra den udmærkede økonom Jonas Herbys artikel i Altinget.dk, som han jo også har taget for det forskning, jeg lige før linket til, så viser det, at mænd og kvinder tjener nærmest det samme lige indtil kvinderne får børn. Og der kan man se her, at den sorte del af punktgrafen her falder markant under mændenes niveau, når kvinderne får børn. Og det har jo igen at gøre med, at det er kvinderne, der i gennemsnit interesserer sig mere for at bruge tid sammen med familien, børnene og passe dem. Og det giver sig så bare udslag i, at de igennem et helt arbejdsliv tjener væsentligt mindre, fordi naturligvis får man ikke samme løn, når man i 2 eller 3 gange eller i et eller andet antal gange igennem sit liv går på barsel og vælger at prioritere familien over børnene. Det er noget ens karriere naturligvis lider under, fordi man kan ikke gøre 2 ting på en gang, selvom politikerne de rigtig gerne vil bilde folk ind, at man skal kunne det. Der er noget, der hedder en opportunity cost, altså at hvis man gør X, så kan man ikke lægge samme energi i Y, og det er helt naturligt. Så hvis en mand igennem hele sit liv primært
fokusere på sin egen karriere og at tjene penge, arbejde mange timer, neddrosle andre områder af sit liv til fordel for at pukle på arbejdsmarkedet, så giver det naturligvis nogle belønninger i lønposen i sidste ende. Hvor en kvinde, der er væk nogle år på barsel igennem sit liv, i højere grad tager barnets første sygedag og andre omsorgsmæssige ting, der gør, at hun ikke lægger samme energi på sin arbejdsplads, det gør naturligvis, at hun kommer bagefter rent karrieremæssigt. Men det er der ikke noget ondt i. Sådan er det bare, mennesker vælger. Og heldigvis kan vi vælge forskellige ting. Jeg er også en person, der ikke vælger karriere. Jeg er i virkeligheden temmelig glad for at have meget fritid, og det afspejler sig naturligvis i den løn, jeg får. Hvis jeg havde gået direkte igennem gymnasie og universitet og taget en ingeniøruddannelse og arbejdet rigtig meget, så havde jeg tjent utrolig meget mere, end jeg gør nu som YouTuber. Det er naturligt, og valg har bare nogle konsekvenser for alle mennesker, og forskellige kønsvalg har også i gennemsnit nogle konsekvenser på forskellige køn. Så næste gang du hører Pia Olsen Dyhr eller andre fra venstrefløjen, som det jo typisk er, der prøver at køre den her fuldstændig falske, idiotiske og også ondsindede agenda, der skaber splid mellem kønnene, så kan du med det samme hælde det ned af brættet og vide, at der ikke er nogen sammensværgelse bag. Det eneste, der er bag, det er, at kønnene i gennemsnit har forskellige interesser. Det var, hvad jeg kunne finde på at sige af grimme ting om mennesker som Pia Olsen Dyhr. Og jeg må hellere stoppe nu, inden jeg bliver alt for carried away. Men jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Og I kan støtte den her YouTube-kanal, hvis I synes, den er noget værd og giver noget, som andre danske YouTube-kanaler måske ikke gør. Så kan I støtte kanalen med enten MobilePay, med PayPal, med Subscribestar eller med Bitcoins. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses i næste video.